erklære demensfællesskab Lillebælt for åbent. Den skal slibes. Det er vores helt nye rådgivnings- og aktivitetscenter, Demensfællesskab Lillebælt, som slår dørene op i dag. Og faktisk allerede fra i dag, så kan man komme, når vi engang har overstået åben hus arrangementet, og få en anonym samtale med en af vores demenskonsulenter. Så vi har både den her rådgivningsdel, og vi har en aktivitetsdel, hvor vi kan tilbyde anonym, ubaseret rådgivning, hvor man kan komme ind på gaden og få en snak om, om man er tvivl, om man er ved at udvikle en demenssygdom, eller om en af ens pårørende måske er det, eller man bare gerne vil vide mere om demenssygdom. Så kan man komme og få en snak med en af vores dygtige og søde demenskonsulenter i sådan nogle anonyme, trygge rammer. Det foregår om mandagen fra 10 til 12 i formiddags rådgivning, og om tirsdagen fra 16 til 18 også i eftermiddags rådgivning. Ligesom vi også har åbent formiddag og eftermiddag i Koldingens lokale afdeling, som vi slår døren op for i næste uge den 4. juli kl. 17. Hurra! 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 Jeg synes jo, vi har rigtig mange gode tilbud i kommunen i forvejen, det samme også i Kolding, for mennesker med demenssygdomme og deres pårørende. Men det vi tænker måske, vi kan mangle, og vi kan gøre endnu bedre, det er nogle tilbud, hvor, som måske henvender sig lidt mere til de yngre borgere med demenssygdomme og deres pårørende. Det her det er ikke en lukket klub, hvor vi sådan tjekker sygesikringsbevis, når man kommer. Er man 75 og synes, det er fedt, det vi laver her, så kommer man her. Men samtidig tænker vi også meget over, at det skal være muligt og opsøge vores aktiviteter. Hvis man for eksempel er nydiagnostiseret stadig på arbejdsmarkedet og har brug for sådan et sted at kunne være og støtte i den fase, man er i forhold til sin demenssygdom. Det betyder, at vi jo også har åbent om eftermiddagen og om aftenen, og måske også skal finde på at lave noget i weekenden også for dem, som har brug for det. Så det tænker vi mangler, og det er det, vi gerne det er det, vi fejrer i dag, og det er det, vi gerne vil tænke ud fremover. Det skal siges, at vi har åbent hele sommeren faktisk også, så man kan komme mandag formiddag og tirsdag formiddag hele sommeren her i Fredericia og få en uforbindende samtale.